Vores navn det er Mads og Rasmus. Jeg er Mads, han er Rasmus. Jeg er Bent. Det er Nej, det er Bent. Det er Mads Bent, og Nej, mit navn det det er er Bent. Lars. Mads, Rasmus og Bent. Og så har vi briller om i baggrunden vores sponsorer. Niels! Niels lige ej. Vi skal lige det er vores sponsorer. Blowjob Niels. Yes. Han er ikke så god til at blive, han har nogle læger bare. Han har blowjobs og store drenge, store tidmænd. Store muller. Det vil sige ikke mig, fordi jeg er yes. Det var så en lille ting. Ja, det er fucking dumt. Det vil sige, jeg er nødt til at træne. Det er for mig at træne. Lille store tyk mig. Eller lille tyk mig. Jeg tror, du sagde det var højt. Nej, jeg er gennemsnit. Det var alt andet, der fucking over. Har du været nede til... Nej, jeg har ikke været sådan noget, faktisk. Jeg ved ikke, hvornår. Jeg er ikke ude på det der papir. Kan man det? Hvor kan man egentlig finde det? Det er fucking dumt. Hvad synes du om sex og pubertet? Det er meget rart. Det skrev jeg. Hvor var det, jeg sidder flashing? Fuck me. You gotta fuck me. Det er bare irriterende, at de har fået boogies. Kan du se, hvor man skal lade? Jeg skal jo udfylde noget. Men jeg har fået papiret. Jeg ved ikke, hvad jeg har fået udfyldt. Nettet virker som om... Nej, jeg giver det. Det er meget godt. Det er vildt. Men var det ikke skoledag time 1? Futter kan kokke op. Var det alt for os? Skal vi lige komme ind til sejlen?